100 været rammen omkring Danmarks ældste landevejsløb, Stjerneløbet. Her kun et par timer efter daggry er torvet tomt, mens nogle få entusiastiske cykelsportsledere er ved at gøre klar i den kølige morgenluft. Det første stjerneløb blev kørt i 1895, men det kniber desværre lidt med tv-billeder fra dengang, men sådan så det ud på Stændertorvet for godt et halvt århundrede siden, dengang Henry Hansen vandt 8 sejre i 20'erne og i 30'erne. Det var dengang ABC-ryttere dominerede løbet, og den unge, driftige DBC-leder Jørgen Beierholm trak i trådene. Men sådan så det ud i morges, lidt før klokken 7, da 60 ryttere ventede på, at startskuddet skulle lyde til de 116 km på en rute, der har haft så mange store navne som vindere. I nyere tid huskes især ryttere som Mogens Frey, der vandt løbet 3 gange i træk i årene fra 1967 til 1969, og måske først og fremmest Ole Ritter her, der i en periode fra 1963 til 1974 vandt løbet 6 gange som ABC-amatør her i 60'erne og til sidst som den første professionelle. Det eneste, der ikke har ændret sig så meget i løbet af de mange år, er den klassiske stjerneløbsrute. I 5 fingre sendes rytterne mod alle kanter, og sådan ser det ud. De skal til Lindenborg en rute på blot 11 km, til Kornerup en strækning på 25 km, til Hove, det er den længste strækning, 30 km, frem og tilbage til Tune er der 22 km, og den hårdeste strækning, det er frem og tilbage til Solrød, 25 km. Men nu er det altså søndag morgen, den 25. maj anno 1986, og klokken er 7. Og Rødhusuret slår nu, det går ikke nøjagtigt, men det andet, men stjerneløbet 1986 er i gang, det 78. 20. i rækken. 60 ryttere er på vej ud på de 5 strækninger. 2 af de 5 felter følges ad på de første meter. Det er rytterne, der skal mod Kornerup og Lindenborg. De 24 kører sammen og får lov at cykle ned ad gågaden, Skummergade, og i feltet er navne som Kenneth Lyngholm, René V. Andersen og Jens Skrøder. Og vi springer kvikt til en af løbets mest markante profiler, den 36-årige professionelle Jørgen Markussen, her på vej mod Hove i et 12-mandsfelt. Det var hans første løb i sæsonen. I samme felt har vi sidste års vinder af stjerneløbet, amatørvinderen, Amager-rytteren Jack Arvid Olsen. En stærk enspænder, der i fjor gjorde sig fordelagtigt bemærket i foråret. Og med nummer 59 er det den 19-årige B-klasserytter Brian Bistrup fra Fix, en af outsiderne. Og her igen Jack Arvid Olsen med overblik over situationen. Men tempoet holdt ikke i denne 12-mandsgruppe. Samarbejdet var for dårligt, og ved vendepunktet i Hove var det klart, at rytterne var langt bagefter den idealtid, som Michael Markussen satte for løbet for 2 år siden. Med i gruppen her var også Næstveds Peter Gylling, der for 2 år siden, mens han kun var C-rytter, var en af løbets helt store overraskelser. Men hverken hans ungdom eller erfaringen, som Jørgen Markussen her havde, var nok. Da de 12 ryttere samlet kom ind i Roskilde af Palæstræde ned mod Stændertorvet, var situationen den, at de havde mistet 3 minutter i forhold til idealtiden, og det var skuffende meget. Men mens sidste års vinder Jack Arvid Olsen skulle ud på den sværeste af de 5 strækninger, nemlig Solrødturen, havde Markussen, Peter Gylling og Brian Bistrup den fordel, at de kunne fortsætte sammen direkte over torvet, uden at skulle ud i skarpe vendinger. De er direkte på vej mod 25 km ruten mod Kornerup. Vi springer en lille times tid frem i løbet. Her i den hvide bluse har vi køgerytteren Michael Gam. Klokken er 8:30 om morgenen, og der tegner sig et muligt billede af en dobbelt køgetriumf, for han har klubkammeraten Peter Clausen efter sig. Og her har vi så Peter Clausen hjemme fra Lindenborg, og han har virkelig kørt sig op. Peter Clausen, 8:27 skulle han være her på torvet, klokken 8:28, og det vil sige, at Peter Clausen på Kornerup-turen har solotur, men har virkelig kørt sig op og er på højde nu, og han er før på torvet end Morten Østergaard og Ken Frost, som kommer hjem fra Solrød om et øjeblik. Og Kornerup er næstsidste tur for de 2 køgeryttere. Strækningen frem og tilbage til vendepunktet er i alt på 25,3 km, og lad os nu se, om Michael Gam venter på sin klubkammerat Peter Clausen, for at de 2 køgeryttere kan pæse hinanden frem til en sejr. Og her, i dyb koncentration, i ensom solorit, Michael Gam. Men han stolede for meget på sine egne kræfter, og han ventede ikke på klubkammeraten Peter Clausen. Ja, han end ikke kigger sig tilbage, og måske blev det skæbnesvangert for Michael Gam, der tydeligt er ved at være mærket af strabasserne på dette tidspunkt.
Her er Gam på vej ind i Roskilde af Skummergade, men den er gal, for nu mangler han den længste tur, de 30 km omkring Hove. Og så har vi på vej ind mod tårnet lige i det øjeblik. Fra Kornerud-turen har vi Michael Gam. Og Morten Østergaard er 5 km fra tårnet i øjeblikket, men på vej ind mod tårnet har vi altså Michael Gam fra Køge, med Lissabilen bagpå og Morten Her er Michael Gam, der kører på sidste tur. Første mand ude på sidste tur til Hove. Michael Gam fra Køge. Men turen til Hove knækkede Michael Gam, og i stedet blev det på ruten til Solrød, at mange troede, vinderen skulle finde sig. Det var den anden køgerytter, Peter Clausen. Med sit seje, malende tråd er Peter Clausen en udpræget temporytter, der allerede har vundet 2 løb i denne sæson. Egentlig hører den 22-årige køgerytter til på banen, men i denne sæson har han for alvor fået sit landevejsgennembrud. Hvorfor? Det er nok blandt andet, fordi jeg var i 5 uger i USA med Jesper Skibby blandt andet og kørte Texas rundt. Og så har jeg været over at køre et etabløb i Sverige, der hedder Sydkraft. Og så har jeg nok trænet lidt mere, end jeg normalt plejer at gøre. Jeg får at vide, at min træner er, at jeg ligger godt til. Og derudover så ved jeg altså ikke noget. Det kniv lidt til sidst. Ja, derfor måtte Peter Clausen tage til takke med en pæn tredjeplads, men meget værre gik det for hans klubkammerat Michael Gam, der ikke ville vente. Gam røg fra en førerposition ned som nummer 7. Nu blev det hele afgjort på den sidste knap 22 km lange Tune-tur, og de skal se en rytter, som de endnu ikke har stiftet bekendtskab med, men kun hørt stævnespeakeren omtale. Her er han, den kun 19-årige Roskilde-rytter Morten Østergaard. Her har vi Morten Østergaard hjemme, og Morten Østergaard skal nu ud på sin sidste tur. Han skal til Tune. Og Morten Østergaard er i øjeblikket 3,5 minutter efter idealtiden, men idealtiden behøver vi ikke at skille til i øjeblikket. Nej, det gjorde vi ikke, for vigtigere var det, at Østergaard kun var 40 sekunder foran Markussen. Morten Østergaard her gjorde det rigtige, han satsede højt og cyklede i et roligt tempo for at vente på den rutinerede Jørgen Markussen, der nu i hans baghjul. Markussen havde kørt sig godt op efter en tøvende start. Nu var der lagt op til en duel mellem de to, og mens cykelærerne snorede og rytterne for forbi forårstrækkronerne, ja, der faldt afgørelsen. Men hvad var der tilbage i Markussen efter den hårde satsning? Den satsning havde taget hårdt på mig. Da jeg kom op, så er han den bedste resten af vejen. Men kunne den kun 19-årige Morten Østergaard føle sig overbevist om, at den 36-årige rutinerede professionelle Jørgen Markussen ikke ville tage fusen på ham og overrumple ham i spurten? Han virker som en meget reel sportsmand, og han har jo været mange år i game, så han kender jo også de uskrevne regler. Og de uskrevne regler i den spurt, som nu skal foregå mellem de to ryttere, er, at den mand, der længere har ligget i baghjulet og er ved at være træt, ja, han må ikke overliste ham, der fører, ham, der har trukket læsset. Og det er Morten Østergaard, der fører, og Markussen, der ligger på hjul. Hastigheden omkring 50 km i timen her i opløbet i Algade, og det er stadig Morten Østergaard, der fører foran Markussen. Markussen går ikke til angreb, og Østergaard, godt dirigeret af sin træner Junker Jørgensen, den tidligere stjerneløbsvinder. Ja, her er Østergaard på vej mod triumf til Roskilde, lokal triumf. Og så er spørgsmålet jo, hvorfor Morten Østergaard netop i denne sæson er blevet så stærk. Jeg arbejder kun halvdags, og jeg har god tid til at træne. Jeg træner op til 5 timer om dagen, 3-4 dage om ugen. Og det har givet mig mulighed for at slå igennem. Jeg er blevet det ældre, lidt mere stabil. Hvad skal der ske nu? Der ligger jo et VM forud, et VM i USA. Er det noget, du realistisk gør dig forhåbning om? Nu når jeg har vundet Gilleleje, og så også i dag, så begynder jeg da at tænke på, at det eventuelt kan lade sig gøre at komme med. Men nu skal man forløbet se på onsdag, skal man kalde det andet brutoholdet til Finland og køre det tabløb deroppe, hvor der er russere med. Så må vi se, om jeg kan klare mig.